YouTube, så skal jeg lave endnu en episode af World of Warcraft Questing. Ja. Så i dag vil jeg Warlock of the Breeding Hollow jeg vil tage i dag. Og det bliver sådan sidst jeg vil lave i dag, så jeg har ikke lige lyst til at optage mere, for jeg har optaget 4 videoer i dag efter den her, så jeg lavede meget skade i alt. Så når det er den quest, skal jeg ind og smadre ham. Så jeg er sådan ude væk her, så går han ind her, så skal man ind. Så er vi. Så tager bare break det. Det er så den quest. Easy peasy quest. Ikke værre end den, jeg havde min nummer 2. Men så jeg vil lave måske en video i morgen. Eller så kommer lige en 2 her i træk på samme tid cirka. Fordi jeg lige sat den ene til at lave noget. Det er derfor jeg lige havde en fejl i starten. I så bare den ikke, fordi jeg havde den. Jeg har stoppet videoen så hvis vi ses i morgen, man ved om jeg optager en Skyblocks video eller noget, så